olika. Så hopper man holder hånden, ja. Du er nu her med gulvet i, sådan. Og så hopper den igen med tredje fingeren. Ja. Så har den nemlig fingre på dinosaurus. Og så hopper den igen med anden finger op på gulvet, ja. Sådan, flot. Og så hopper den med 4 fingre på flyveren. Og har fingrene på citronen.